uden for Dikkenes, der løber Vøjmåen sammen med Darlåen hernede. Det er et rigtig godt fiskested. Meget nemt at komme til. Du er bare på vejen og ned på en holdeplads. Og så har man simpelthen en fantastisk fiskeri her, hvor de to elve løber sammen. Og lige ovenfor det, der er der simpelthen en lille indsø heroppe, hvor vandet også løber fra hele stykket op her. Helt fantastisk at fiske med tørfluer og nymfer.